Mono. Så fjerner vi lige Dennis Mono. Det er ikke sådan, når man er lidt mørk. Ligner lidt en pøker. Jalala. Hachi. Au. Man får hachi af det, mand. Ej, jeg håber ikke, du får stiv dolk af, og jeg plukker din øjenbryn. Og jeg troede, det var Miley Cyrus, der gjorde det. Nå, det var bare mig. Men når jeg ser dine ben, så kan jeg jo se det der. Hvor er du svin? Hachi. Jeg har ondt i mit knæ. Hvem skriger han? Er den snart færdig, eller hvad? Nej, det er ikke begyndt. Seriøst? Ja. Du har jo så meget, altså. Men kan du ikke bare tage mange hår ad gangen? Gør jeg sgu da også. Fandme. Det er simpelthen en gorilla-abe. Over mig. Men jeg kan ikke se noget. Du blev filmet.